3 måder at opnå evigt liv. Det starter med, hvorfor vi er de døde. Vi har glemt, hvor vi kommer fra. Vi har glemt de valg, vi tog. Da vi var i himmeriget, da vi var evigt liv i lysets verden. Og der var en sort sol, eller et sort hul, der strålede farve ud fra, som aurora borealis. De sagde, det forbudte træ. Og vi sagde, hvad er det for noget? Du dør, hvis du tager derhen. Eller spiser af det. Gå ind i det. Og vi sagde, vi er jo dødelige. Vi er sjælet. Vi kan ikke dø. Og velkommen til den anden side, hvor verden er sort. Og i stedet for alt er lyst, hvor der er en sort sol, der står stille, så er der her, hvor alt mørkt, og der er en lys sol, der drejer rundt halvdelen af tiden. Og nu er vi faldet ved Guds vilje i frekvens. Det vil sige, at den sang, vi engang sang, Gud er stor, tak Gud, som en hale den galert. Eller frugttræer, blomster, de laver blomster, og frugttræer, de laver frugter. Det eneste, de kender, ulvene eller hundene, de det eneste, de kender, eller vi kendte, det var Gud og stor, tak Gud, Guds vilje skriver det på forskellige sprog. Og nu har vi glemt Guds vilje, denne sang. Nu kører vi i Android. Vi er tvunget til at spise og skide og lide og lide. Så det vil sige, måden vi kommer ud, det er alle 3 måder for evigt liv. Det handler om måden vi kommer ud, altså vi forlod Gud, og det vil sige, for at komme til evigt liv, så handler det om at gøre det, du vil kalde, eller vi kan kalde Guds viljet. Eller jeg vil nævne, jeg ikke kunne nævne des viljet. Jeg ikke kan tænke des viljet. Det er meget lige meget at sige bogok. Pointen er, Allah, at der er nogle fastskrevne linjer. Der er nogle voldet. At vi spiser æbler, vi får sund mave, vi spiser slik, vi får ondt i maven. Vi gør skade på vores næste, vi føler os skød, vi gør gaver til vores næste, eller behandler den med glæde til vores næste, og vi føler os selv i glæde. Der er nogle præskrevne regler, som sædet, den skal nå til ægget, og så skal den igennem 9 måneder, og så kan komme ud, og så trækker den vejret, og hjertet det banker, den synger alle sange. Det jeg snakker om her, der er nogle præskrevne regler, og alle de 3 måder for at komme til evigt liv, det er alle sammen ind under og følge nogle præskrevne regler, altså følge det, du vil kalde Guds vilje, højeste magts vilje. Så jeg forstår det, at den der kamel er tyk der, kamellorten, eller hvad vi kalder det, det sure æble at bide i, at vi vil gøre, hvad vi vil, og vi vil ikke gider at høre noget om Gud, eller hvad vi kan kalde den unævnligt. Og det er præcis derfor, vi er endt op i det, vi kalder dødens verden, eller de kalder tidens verden, hvor satans motto, som de siger, det er, du kan gøre, hvad du vil. Og det er meget lige med, at du får hukommelsen slet at starte på ny i evig tid. Så Guds vilje, eller for Guds skyld, har man sagt, lad os starte. Allah med den første. You had no home, so you went to the moon. Fordi at den er svær at forklare, fordi du lytter til min stemme, og du bliver blændet af den. Allah. Det er Allah, jeg kan snakke om tegnefilmen. For eksempel Aladdin. El er din. Strømmen. El er din. Aha. Og når vi gnider lampen, du kalder kroppen, med det du kalder åndeidræt, så kommer ånden frem, og så kan vi ønske den fri og komme det du kalder masser af flere afsnit, du vil kalde vores evige liv. Hvis vi følger abehjernen, du kalder Abu, den der er blinde, du må ikke gå til penge, eller blind af distraction. For eksempel min stemme, eller de kalder det Lady in the Red, den røde smarald.
som er Buddha følger. Det er The Monkey Brain, hvor den følger. Hvad var det lige, han sagde? Hvad var det lige, jeg skulle forstå? Hvilken tanke skulle jeg tænke for ikke at være retarded? I forhold til, som jeg sagde først, you had no om. Den naturlige, eller den gudsviljet sang. Den sang, der bliver sunget ved, at vi skal trække vejret, og i sig selv det er en rytme. Og vores hjerte, det banker, og det er en rytme. Vores blod, Allah, vinden den blæser, og giver den ekstra hi-hat. Så der er nogle naturlige, eller du kan Guds, eller vi kan kalde Guds vilje, Allah, en flow, og fordi vi ikke synger med den, fordi you had no so you went for the moon, and now you're the star on the moon, you got blinded by the, vi snakker om, at vi bliver blændet af lyset ved døden, den tunnel, den lys. Det gør os blindet. Start på ny med hukommelseslettet. Det er det samme, den 28 måneæg. Vi får den sjæl, der tager derhen. Det er det samme som den sæd, der tager til den æg. 28 dage med kvinden. Det er et månerumskib. De 28 dage, de hænger sammen. Så vi er som fortabt til havs. Sjæle, der ikke har højt nok frekvens i lys. Så vi ser, når vi går ud af den her flæsk. Så er vi som i havet, og vi har ikke stærkt nok lys. Vi har no så vi søger, og så ser vi den lys, der kalder. Så den lys, den lokker os. Det er problemet der, det er ligesom at komme op på et piratskib. Her skal du volde skrub, du skal kalde det tvunget til at spise og skide, volde lige der lidet. Så det er wallet. Det er wallet. Lyt til min stemme, vi får tabt i dem. Det er også Simpsons. You son of the simulation, cause you feeling home in a donut. In donut is a torus field. And do not, when you do not, you eat the donut. You know, du spiser torusfield. Det vil sige, du lytter til min stemme. Eller en eller anden. Eller en eller anden tanke. I stedet for, som de også siger på italiensk eller på spansk, det er huevo. Det er som sæd, der skal nå, det er el spermo, der skal nå til huevo. Det er ægget. Det er EG. G, det er 7. Det syvende bogstav. G, det er syvende chakra, vi skal aktivere. Så vi snakker om noget, der skal aktivere potential. Vi skal nå til ægget. Det er EG. Aha, det er E, det er elektricitet. Og G, vi skal 7 chakra activated Allah. Eller el huevo på spansk eller italiensk. Ligesom hunde. Wow. You like a seaman didn't reach the huevo. You had no Så derfor, you know, restart Allah. Ja. Så det er jo Guds vilje den første. Det er den vigtigste. Fordi hvis vi ryger ud af flæsket nu, så ved vi, hvad der skal til. Vi ved bare, at hvis vi har Allah, den sang, Allah, eller vi kalder den større og følge Guds vilje. Skal jeg trække vejret nu? Skal jeg skide nu? Skal jeg wallet ligge og slappe af nu? Skal jeg drikke nu? Skal jeg wallet slappe af i den ene muskel eller den anden knogle? Vi kalder at følge Guds større. Hvis vi gør det i livet, så også når døden den kommer, så bliver vi ikke tricked op i det light. Og mig er død, lyt til min stemme, wallet. Fortæb dig i den. Allah. Nummer 2, som jeg er Guds vilje, tak Gud kender til, den nævnlige Gud, den er synkeligt. Det er den klassiske, Wallah parties på jord for alle, krop inklusivt. Hej, hun er. Og så Wallah drikke livs kilde ved det hellige bjerg i livet. Allah. Det betyder i praktisk, som sæder den når ind til ægget. Hvis den skal ud, så skal den forenes og blive til et organisme. Den skal opnå fuld potential. For at kunne gå hen til det hellige bjerg, vi kalder livmoderkanal, og med det sorte hul at gå på lysbroen, du kalder befødt. I vores situation, så er der et 60 km høj vulkan,
der er 30 km bred og skyder blå elektricitet. Det er den kolde type, som vi kan røre ved. De kalder blå plasma. Den forvandler sig til frisk luft. Og havvandet, det er klart, det laver 4 floder, der strømmer ned fra det bjerg, og det forbinder sig med havvandet. Og det giver frisk. Hvis du kigger i havvandet, så vil du vide, at der er fuldt med strøm i det. Du kan derfor tynde havvand, og så sprøjte det ind i din blod, og erstatte det med det plasma, du har i din blod. Så meget strøm er der i havvand, at det kan erstatte blod. Og det samme med luften. Vi kan jo leve af luften, hvad jeg vil sige. Vi lever af den strøm, der er i luften. Det er simpelthen, fordi vi ikke har strøm nok, at vi har brug for at trække luft. Så det er plasma, det er energi, og det er dem bjerg. Hvis vi når derhen, eller når vi når derhen ved Guds vilje, Guds styrke, så vil jeg bade i det kalder livets kilde, eller ungdommens vand. I den her ren lys, så eksploderer vi simpelthen altså af lys, elektricitet, og forvandler sig til rene lyskroppe. Det eneste problem er, som I ved, at dem, der har kongerne, der sendte dem ud, de soldater eller ridder, siger, gå ud og find livets kilde eller ungdomsvand. Bring det til mig, jeg er ved at dø, de siger det. Og der er ingen, der kommer hjem. Fordi det er prisbærm, der kan ikke tage hen til den bjerg her og hoppe i det. Og hvis du ikke har høje nok frekvenser, eller tage noget fra det, du eksploderer som en skygge, der går ind i lyset. Den eksploderer. Så den eneste måde, og Guds vilje kunne gå i den, eller være klar til at gå på højere levels. Allah, det er, hvis vi kan klare det, Allah er klar. Altså har strømmen til det. Og den eneste vej til det er ved at forøge frekvenserne. Og hvordan forøger vi frekvenserne? Det er jo klart, sollys og frisk luft og jordforbindelse, sove, veludhvilet, spise sundt. Og det trigger den hele og bringe glæde på det, altså glade planter, glade dyr omkring os. Leve i høj frekvens. Den handler om allermest, det er alle mennesker omkring os. Alle omkring os, som Ludo vi spiller her. Vi skal have alle vores venner med, og så ind til centrum. Det er juleaften. Vi skal invitere alle dem omkring os, vores nærmeste, til at holde hånd med hånd, spise sammen, din lidelse, min lidelse, din glæde, min glæde, din sult, min sult. Og så træet, det er det sande træ, altså den plasmavulkan, de kalder det Centerbjerget, som, hvor gaverne, der ligger ved foden, det er klart, det er livets kilde, livets vand, der strømmer ud, og vi drikker den gave, når vi får det evige liv, når vi har sunget alle sammen ånd med ånd. Gud er stort, tak Gud, Gud er stort, rundt om træet. Så vi snakker om, med Guds vilje, eller jeg snakker om, tak Gud, paradis på jord for alle. Der er ingen vej udenom, at det er common cause, altså survival, unite for the common cause of survival. Vi skal forene os for vores fælles årsag, altså at leve. Evigt liv her vi snakker. Og det som sidder i ægget, hvis den ikke forener sig, så er der no vej ud. Ja. Og hvad betyder paradis på jorden? Udover, altså det starter med kroppen, at vi lever, vi kan ikke bare, jeg skal op på job nu og tjene penge, og hvad var det lige konen eller fader og mor, de sagde til mig, eller hvilken musik var det lige børnene, de ville have en gave. Altså, det er at forlade den eksterne verden, hvis vi snakker om at starte med paradis på jord, det er kroppen. Og det betyder fuldkrops åndedræt. Og muskler, de føler sig afslappet, knoglet. Vi føler os hydreret og veludhvilet, sovet. Allah, solskin, og det er vand, vi drikker, og det er kost, vi spiser. Og det er klart, de tanker, vi har. Så der er masser af arbejde internt, og med det samme, vi er færdige internt ved Guds vilje, Guds styrke, er det jo, fordi det er ikke noget, vi kan klare selv. Det er det samme, den sidder inde i ægget. Når den skal lave den arm, den dans og den sang, der gør, at hey, alle cellerne, de Android-celler, der er inde i ægget, de formerer sig til en arm og en ben. Det er ikke den sæd, der kender den dans og den sang, der siger, hey, nu bliver I arm, nu bliver I ben. Det er den samme sæd, altså der fulgte den sang, der gjorde, at den kom til ægget. Altså det er nogle højere kræfter, der er på spil, for at vi kan følge den vej, den gudsgivende vej, der er. Nu snakker vi ikke om at nå til ægget, eller forene os blive en baby. Vi snakker om, eller ved Guds vilje, jeg snakker om her, Allah, og blive
et organisme på jorden. Altså det er paradis for alle sammen. Den er simpelthen den samme styrke. Du leder, altså jeg kan mærke det, som om man ikke har fattet, hvad er det for en styrke, jeg snakker om her. Det er den samme styrke, som Mullah, der holder de, 120 billioner og 53 billioner celler, vi kalder vores krop sammen. Hvem holder dem sammen? Men så hvilken styrke af forenelse, der gør alle de, vi kan også organerne. De forskellige organer, vi kalder vores krop, hvilken styrke holder dem sammen? Så altså, når vi kigger på stjernerne, som de kalder englet, fordi de gør Guds vilje, så betyder det, Allah, at nå til evig liv, eller blive til det, vi vil kalde engle, eller avanceret væsen, det vil betyde at gøre Guds viljevej. Så det er, som jeg også sagde i starten, der er ikke nogen vej udenom. Inden det vi kan kalde Gud. Jeg tror, den var smashed. Nummer 2. Altså stedet, vulkanen, den ligger, når vi har paradis på jorden. Altså, jeg har ikke lige helt smadret den. Altså, jeg kan mærke, når kroppen, det vil, altså for at vi alle sammen har paradis omkring os, og kroppen her, vi snakker alle vores kroppe, det betyder frugttræ over det hele. Det betyder at leve, hvor der er sol hele tiden. Frie grænser hele tiden. Fri teknologi. Strøm, det er klart, der er fri hus over det hele. Altså ingen nøgle mere. Det er bare masser af hus over det hele. Hytter, jordhule, træhus, alt bare åbent og frit, som forladte fuglereder, hvis det er det kommer med, eller de shelter, det er ved at bygge omkring i Danmark, ikke? Allah. Og frugttræer, masser af frugttræer over det hele, masser af dyr over det hele. Paradis, det betyder også, at vi kan ikke gå og dræbe dyr. Altså, vi bliver nødt til at finde de veje, der gør, at vi kan nære os, uden at bringe unødvendig ledelse. Altså, hvis vi kan nære os, uden at skulle til at dræbe træet, så, altså, hvis vi bare kan spise den frugter, så er det jo endnu bedre, end at skulle dræbe træet. Og her jeg snakker om for eksempel kyllinger. Okay, altså hvorfor skal jeg til at dræbe en kylling eller en gris? Så kan vi sige, så hvad med æg og sådan noget, og mælk? Jamen, altså for mig det er stadigvæk lower frequency, det er stadigvæk lever blod. For at komme op i higher frequency, så er det en del af vejen at forlade blod, inklusiv kød af det. Og det er meget lige meget. Det kan også indtages altså gang til gang. For mig det er reglen ikke nogen regler, fordi altså, det er Gud. Det er nu nævnt, det er noget tænkeligt, der bringer os til paradis på jord for alle. Og hvis der var en lov, en eller anden menneske, der sidder og siger, det her det er paradis, så har vi bare nazistyret eller fascistyret. Altså paradis på jord, det kommer ikke et nyt teknobureaukratisk styret, et nyt Babylon version 2. Eller 16.0. Altså forstår du, det er ikke noget Allah, ny sætning eller tanke, der bliver tænkt for, at paradis den kommer. Det er ved den nævnlige Gud, det er nu tænkelige Gud, der laver sin arbejde, og det vil sige, at vi skal fjerne vores hånd på tronen, og vi skal blot sætte os som servant. Og til sidst så har vi snakket her om, at den ligger forbi Nordpolen eller Sydpolen. Det ved vi, når vi er et organisme, så finder vi ud af det. Altså når vi er forenet på jorden, så kan vi tage hen til enten Sydpolen eller Nordpolen, hvor det er træ eller bjerget, den plasmavulkan ligger, og bade i den strøm, der kommer ud der, og så direkte til himmeriget på den lysbro, der bliver skudt ud. Det er Guds vilje udstykket, tak Gud. Allah. Og den tredje, det er ikke noget, jeg selv har masser af erfaring med. Hej, Dr. Natisa. Det er, jeg har hørt om det, dengang YouTube ikke var så censureret, at i Tibet, de sidder og mediterer 40 år-agtigt. Og ikke fordi de andre, eller de første 2 løsninger der, det er ikke som om, at de ikke tager 40 år, altså arbejde med vores, eller lave paradis på jord, og noget til livets kilde. Det er ikke engang sikkert, at det ikke tager 40 år. Det kan være, det tager det. Det er meget lige meget. I hvert fald en tredje, det kan jo også være, at de snakker om, at det tager 30-40 år at meditere så meget op i higher frequency. Hvad det nu gør der i Tibet, at de sidder deroppe på bjergene, Himalaya-bjergene,
og mediterer så meget, de Allah bliver til ren lys. Straight away, wallah. Altså folk, de har set dem bare sprunge ud i en eksplosion af lys, af regnblue lys, og det eneste, der er efterladt, det er helt dehydreret. Lille krop sådan her af kul. Ja. Wallah. Så det var dengang YouTube ikke var censureret, så kunne man finde sådan noget om at meditere sig til himmeriget, wallah. Ja.